Pang, ja. Den der er rimelig fint. Unifok. Det var, du skal lige kigge på det hele hernede. Fanden. Jeg har jo set det hele, min skjort. Hvad er det? Er det rigtigt? Ja. Er det rigtigt? Ja. Far, har du skidt krav? Skal vi lige kort? Er det rigtigt? Ja. Til februar. Nu skulle Fabian jo også have været her. Så jeg ville jo gerne vise det til Fabian også. Ja. Ja. Far. Det er derfor, jeg har ligget så meget i sengen, når du har ringet til mig. Fordi jeg har haft det dårligt. Fantastisk. Du siger hver gang, jeg har ringet, hvorfor ligger du? Bliver du ved med at ligge i sengen? Det er fordi, jeg har haft det dårligt i 3 uger nu. Så til februar. Ej, hvor godt. Nu skal jeg lige have et billede af at lægge op.